Vandrette og lodrette tangenter. En tangentvektor er ligesom alle andre vektorer udtrykt ved at have de her vektorkoordinater, som jo i det her tilfælde er x mærket af t og y mærket af t, som vi så skriver op på den her måde som netop en vektor, en tangentvektor i det her tilfælde. Derfor så må vi også ligesom kunne tænke os selv, at hvis en tangent skal være fuldstændig vandret, som den vi ser her, så betyder det altså, at den har en udvikling i x-retningen, men den har ikke nogen opadgående eller nedadgående i y-retningen. Derfor kan vi altså tænke os til, at når den hedder x mærket af t over y mærket af t, og ikke har nogen udvikling i y-retningen, så må det betyde, at den hedder x mærket af t over 0. Og det samme gælder sådan set, hvis vi har en lodret vektor, bare omvendt, hvor den altså ikke har nogen udvikling i x-retningen, så 0 over y mærket af t. Så hvis vi ønsker at finde en enten lodret eller vandret tangent, jamen så skriver vi blot ligningen, at for eksempel, hvis vi nu vil finde en vandret, at y mærke af t, det skal være lig med 0, og så løser vi ligningen for t. Så kan vi gøre hernede, hvor vi kan sige, x mærke af t skal være lig med 0, og igen løse for t. De to t-værdier, vi så får, kan vi indsætte i funktionen, og så har man de punkter, hvor der enten vil være en vandret eller en lodret tangent.